Jamen, Lasse, han er sjov. Det der er nok sjovest for ham, det er hans grin. Det er sådan, når han griner, så forlægger man selv at grine. Man får helt lyst til at grine med. Ja. Det er fantastisk. Ja, han redigerer alle vores videoer. Og det er han også god til. Det bruger han mange timer på. Ja. Det er sindssygt. Og så har han en dejlig røv. Han har også en vågehals. Ja. Han udfordrer tit folk til noget, som han egentlig ikke selv tør. Men han gør det tit alligevel. Jamen, jeg mødte Lasse for et år siden. Fra første gang jeg faktisk skulle lave stand-up. Der var Lasse en af de første, der skulle optræde. Ja, jeg mødte Lasse for 4-5 år siden, hvor jeg lå rent på en skole sammen med min lillebror og spille fodbold. Så jeg sådan en langhåret avokat, Lasse. Vi blev så gode venner. Hvorfor? Det er idioter begge to. Vi tog en bustur. En meget mærkelig bustur. Der var håndboldweekend nede på skolen. Så kom vi kørende på vores skateboard, mig og Lasse. Og så en bus med håndboldpiger i. Og der skulle vi der med. Så vi står ind, og vi kører med, og vi lander rigtig langt ude i landet. Ja, det er vores problem at komme hjem igen. God tur. Han er også den klodsede en. Er han ikke det? Jo. Konstant. Han er den der lille butterdreng, der falder hele tiden. Han får mig til at grine, når han gør sig selv ondt. Han er også den grimme i gruppen. Nej. Han er også pigernes charmeur. Det er sindssygt. Der kan ikke være nogen piger i nærheden. De tiltrækkes ligesom fluer på en lort. For satan. Bogstaveligt talt. Det tror jeg ikke, der er med at sige. Nej.